Herning Cykelklub og Giro d'Italia Cycling for All proudly presents Giro Geert. Det er vigtigt, at udstyret er i orden, og sikkerheden i top, og konditionen på plads. Bare rolig, der er plads til alle. Både familien og den superøvede den 5. maj i Herning. Bare rolig. Du får også en fed trøje, hvis du cykler den 5. maj i Herning. Du kan godt begynde at glæde dig, for også i 2013 laver vi et stort motionsløb. Også her i Herning. Bare rolig. Vi laver skam da også et fedt løb næste år i Herning. Se mere på giroindenmark.com.